inde i Montappen, der har man en sort bjælke nede i bunden, hvor vi kan se, at der er mig, lader, indsigt og kort. Hvis vi starter med inde i mig, der kan vi se, at der har vi vores Monta-konto. Det er her, hvor jeres afgiftsrefusion går ind på. Så har vi vores køretøjer. Jeg kører en Hyundai Ioniq, 28 kWh batteristørrelse, hvilket ladestik den kan bruge, og jeg sætter den til, at den lader op til 100%. Det anbefaler vi også, at I sætter jeres til. Så kan man trykke ladeeffekten ind her på hjemmeladeren og trykke gem. I nogle indstillinger, der kan man gå ind under sin profil og taste alle oplysninger ind. Vær opmærksom på, at når man taster sin e-mail ind, så skal man ind i sit mailprogram og verificere e-mailen. Og den mail ryger faktisk tit i spam. Så vær ops på det. Der er også en support-knap her. Der kan man chatte direkte med Montas kundeservice. Så det er I altid velkommen til at gøre, hvis der er noget, der skulle drille. Op under Monta-kontoen, hvis man trykker på den, så kan man gå ind, og hvis man har sat flere penge ind, kan man trykke på overfør. Man kan også gå ind på udbetal og tilføje sit IBAN-kontonummer, som så kan bruges til at overføre jeres afgiftsrefusion til jeres bankkonto. Hernede under kan man også tilføje ladebrikker. Og hernede kommer der til at stå alle transaktioner, I har lavet hernede. Hvis vi så prøver at gå over under lader, her kan I så se jeres ladestander. I kan lave den til favorit, som jeg har gjort her. Hvis I bruger andre personers ladestander, der også er koblet til Monta, så vil de også fremgå herinde. I kan faktisk se heroppe i bunden, eller heroppe i toppen, der står der 4 medlemmer, administrere. Hvis man trykker der, så kan man faktisk se, at her kan man gå ind og invitere andre brugere til at bruge ens ladestander. Så hvis et andet medlem af husstanden også skal kunne aktivere ladningen via sin Monta-app på sin telefon, jamen, så kan man gå ind og invitere her. Man kan også, jeg har nogle bekendte, der bor i området, som faktisk får lov til at lade på min ladestander til 1,5 kroner per kilowatt-time. Det kan man bare gå ind herinde og sætte en eller anden prisgruppe, hvad vedkommende skal lade for. Så har man en nabo, der har en elbil, jamen, så kan man faktisk lade vedkommende bruge ladestanderen til en eller anden aftalt pris. Og det kan man lave flere forskellige prisgrupper. Jeg er selv på default, altså 0 kroner per kilowatt-time. Det er fordi, jeg betaler selv for strømmen, så derfor skal jeg ikke betale noget inde i appen. Men når der er andre, der bruger den, så kan man selv vælge, hvad de skal betale. Godt. Når man skal bruge sin lader, så trykker man egentlig bare på navnet Ampere Charging Point, som jeg har kaldt det her. Så kommer man ind, og så kan man egentlig vælge mellem 2. Man kan sige oplad nu, eller man kan bruge det, der hedder Smart Charge. Oplad nu anbefaler vi at bruge. Gå ind, og så går man egentlig bare ned. Her kan man så, nu har jeg er medlem af forskellige teams her. Hvis det var en firmabilløsning, som man også skal få et abonnement med, så kan man vælge, hvilket firma vil man gerne lade på. Jeg skal lade på min personlige konto her, og det er gratis for mig. Så swiper jeg bare til højre, efter jeg har sat bilen i, og så begynder den at lade. Der findes også en Smart Charge funktion her, hvor bilen lader på
på tidspunkter, hvor strømmen er billigst, eller hvor den er mest grøn. Det kan man indstille andre steder, det skal jeg lige vise jer om lidt. Og der kan man så sætte en udskudt start her, og så sige, hvornår bilen skal være færdig. Vi har dog oplevet nogle kunder, der har haft problemer med at få det her smart charge til at fungere optimalt. Så derfor anbefaler vi faktisk, at man enten bare bruger den der oplad nu-funktion. Man kan også bruge sit ladekort, som vi har sendt med ladeboksen. Og den, så behøver man slet ikke have appen frem. Og det kan man se beskrevet i en anden video på vores hjemmeside. Hvis man ønsker at lade, for eksempel fra kl. 10 til kl. 6 om morgenen, så anbefaler vi faktisk, at man lader bilen styre opladningen. Og der kan man gå ind, hvis vi går tilbage her, som jeg lige har gjort, så kan man trykke på tandhjulet her på sin ladestander, og gå ind under adgangsindstillinger. Sæt den til tryk på privat, og så kan man slå Smart Charge fra, og så slå aktivere øjeblikkelig start til, og tryk gem. Nu vil bilen bare begynde at lade, lige snart stikket bliver sat i. Så kan man så lave en indstilling i sin bil, hvor man sætter bilen til at modtage strøm fra for eksempel kl. 10 til kl. 6 om morgenen. Og så vil ladebestanderen bare levere strøm hele tiden, når bilen ønsker det. Man kan også gøre sin ladestander offentlig. Og der kan man taste en pris ind, hvad skal en kilowatt-time strøm koste. Og man kan skrive en lille note. På min egen hjemme har jeg skrevet lige ring til mig, inden du begynder at lade. Og så kan man sætte den til offentlig. Og man kan faktisk også lave en tidsplan, hvor man så siger, jamen, den skal kun være offentlig på nogle tidspunkter. Og så andre tidspunkter er den kun privat. Godt. Hvis man ønsker at bruge den her Smart Charge funktion, så kan man gå ind i indsigt, op i tandhjulet, og så Smart Charge præferencer. Så kan man sådan selv indstille, vil man spare penge, vil man lave CO2, eller er det vedvarende energi. Så er der sådan en algoritme, der bestemmer, hvornår skal man lade op. Sådan der. Her kan man også se hver måned, hvor meget strøm man har brugt. Godt. Og så til sidst over i kort, der har vi en masse ladestandere i hele Europa. Og det smarte det er, at når I bruger nogle af de ladestandere, der er herinde i Monta-app, så kan I faktisk bruge de penge, I har fået i afgiftsrefusion til at lade for. Så jeg prøver at gå ind her, det er et af Amperes offentlige ladepunkter. Hernede på Løgismose Camping, nede på Sydfyn. Så trykker man egentlig bare ind på den. Og så siger man bare, at jeg vil gerne bruge jeg vil betale med mit dankort, eller jeg vil bare bruge min personlige konto, hvor jeg har nogle afgiftsrefusionspenge stående inde. Og så swiper man. Her kan I faktisk også bare bruge jeres ladekort. Så behøver I ikke engang have appen frem. Så trækker den automatisk pengene fra jeres konto. Der er et symbol her, hvor man kan vælge, hvilke ladestander man gerne vil se. Jamen hvis I kun vil se hurtiglader eller lynlader, så kan I trykke til og fra her.
Godt. God fornøjelse med at bruge Montab.